Mit navn er Silje Møller, og velkommen til TV2 Nyhederne. Det står særdeles skidt til med læsningen på tosprogede drenge og mænd. Nye tal bevist af Politikken og DR viser, at over halvdelen af de tosprogede læsefærdigheder er så dårlige efter 9. klasse, at de faktisk skal betragtes som såkaldte funktionelle analfabeter. Blandt de etnisk danske drenge er tallet 24%, og børne- og ungeborgmester i København, Anne Brøm, mener kommunens skolepolitik slået fejl. Og så kan jeg sige god formiddag og byde velkommen til dig, Merete Riisager, ungdomsordfører for Liberal Alliance. Hvad synes du, man bør gøre ved det her problem? Jamen først og fremmest er det en fuldstændig katastrofe, at den danske folkeskole, når hver fjerde etnisk dreng og hver halvdelen af alle drenge med anden etnisk baggrund kommer ud med læsefærdigheder, der er så elendige, at de knap nok kan læse en jumbo-bog. Det er også en katastrofe. Hvad vil du så have, man skal gøre? Jamen for det første skal Anne Vang skride til handling. Det nytter ikke noget at snakke, og så er gode hensigter. Først og fremmest må hun tage ud og tage fat i alle skoleledere landet over, der år efter år leverer dårlige resultater. Det kan godt være, at de er søde og rare mennesker, men så skulle de måske til at lave noget andet. For det er faktisk folkeskolens primære opgave at lære børn at læse. Så Anne Vang er den ansvarlige på dette område i Københavns Kommune, men derfor lyder det jo, at de har forsøgt næsten alt at sætte ind på det her område. Hvad tror du, der er fejlet? De har tydeligvis ikke prøvet alt, da det endnu ikke er lykkedes dem. Selvfølgelig kan man lære børn at læse, men det kræver bare en ekstra indsats for skoleledere, lærere og forældre. Og derudover så skal vi også ind på Christiansborg og have nogle forhandlinger i gang. For vi er nødt til at skulle ændre strategi, ellers vil det ikke lykkes. Og så siger vi tak til dig, Merete Riisager, og vi siger farvel og tak for jer. Mit navn er Silje Møller, og velkommen til TV2 Nyhederne. En undersøgelse, vi fandt på Wikipedia, viser, at indvandrerdrenge er dårligere i skolen end danske børn. De er simpelthen for dumme. Det kan man tydeligt se på en måling, der viser, at 99% af dem går ud af skolen uden at have lært at læse. Og Københavns ungeborgmester mener, at det er skolernes skyld. Velkommen til Susanne Nielsen fra De Unge Mødre. Hvad synes du, at danskerne skal gøre ved den her katastrofe, når indvandrerne indtager vores land og sænker vores standarder? Altså jeg synes, at indvandrere de skal forbydes, men det bliver det jo nok ikke. Så derfor har jeg bestemt, at min dreng han skal i hjemmeundervisning, sådan så han ikke skal mænges med dem og blive påvirket af deres dårlige faglighed. Anne Vang er den ansvarlige på dette område, og derfra lyder det jo, at de har forsøgt næsten alt at sætte ind på det her område. Og hun mener, at det er skolerne, der har fejlet. Hvad tror du har fejlet? Det de tydeligvis ikke kan læse, så kan vi lige så godt lade være med at sende dem i skole. Og så i stedet for skal de åbne nogle af alle deres giraf eller falafel eller haflafboder, eller hvad det er det nu, at de gør. Jeg er så enig med dig. Og jeg er sikker på, at vi nok skal komme godt ud af det med hinanden. Mange tak til dig, Susanne. Og så siger vi farvel og tak for jer.